Ja, du er du bange for din sagsbehandler? Så er jeg også bange for din sagsbehandler. Øh, men det kan vi gøre noget ved sammen. Du skal aldrig nogensinde finde dig i noget som helst fra din sagsbehandler, hvis du synes, at det føles meget urigtigt, øh, ulovligt, grænseoverskridende. Så skal du gøre brug af os her i gruppen Jobsenders Hoffer. Uh, det er meget almindeligt at blive indkaldt til en samtale med, med sin sagsbehandler, som siger, uh, nu skal vi se at få dig videre i det her system, men det kræver altså lige, at vi sender dig i uh, nogle uh, nyttejobs. Eller uh, nyttejobs? Nej, nyttejobs, det er kun for de raske og jobparate. Så hvis du er syg, for eksempel på kontanthjælp i ressourceforløb, altså på den latterligste, laveste øvelse, man overhovedet kan komme, øh, så er du ikke jobparat. Så er du aktivitetsparat. Hvis du er syg og på kontanthjælp, ressourceforløb, et eller andet, det er lige meget, det er, hvis du er på ressourceforløb, så er det jo fordi, du har nogle komplekse problemer ud over ledighed. Er du på kontanthjælp, og, og, og du er syg, så bliver du erklæret som aktivitetsparat. Og det vil sige, så er du ikke jobparat, så derfor kan du ikke sendes ud i... Øh, i nyttejobs. Og i den forbindelse så er det også meget, meget vigtigt at vide, at øh, hvis man er syg og aktivitetsparat, øh, så kan man ikke blive sanktioneret af 225 timers reglen. Det er vigtigt, at du bliver fritaget for den regel. Øh, det koster der 1000 kroner om måneden, hvis ikke er et job der gør det for dig. Øh, så derfor skal du selv rykke for det. Øh, med hensyn til at så blive sendt i praktikforløb. Så er det utrolig vigtigt, at du siger til din sagsbehandler, jamen det kan jeg ikke klare. Fordi sagsbehandleren vil altid sige, jamen vi starter lige ud med 10 timer om ugen. Og, og hvis du ved, at du kun kan klare 1 time om ugen, så siger du, nej, det kan jeg ikke klare det her. Sagsbehandler, kender du noget til mine funktionshævne? Ved du overhovedet noget om, hvordan jeg fungerer i hverdagen? Kan jeg selv købe ind? Øh, kan jeg lave mad? kan jeg selv gå i bad? Øh, eller hvor lang tid bruger jeg på at gå i bad? Kan jeg koncentrere mig om at læse en avis? Kan jeg i det hele taget koncentrere mig om alle de breve, som kommer fra jobcenter om, hvad der er, jeg skal deltage i, hvad er i dag? Det tror jeg ikke, jeg kan. Så derfor skal du lytte til mig nu, kære sagsbehandler. Det nytter ikke noget, at du bare sætter mig ud i nogle forløb, du har nødt til at lytte til mig. Øhm, og det, som jeg fortæller nu, det, det altså den her video, det, jeg synes faktisk, at du skal vise den til din sagsbehandler, fordi der er rigtig mange sagsbehandlere, som ikke forstår, hvad det er, du lider med. De siger bare, øh, ja det skal du, fordi det siger vores borgmester. Og så må jeg bare lige tilføje, at din borgmester har ikke en skid, der skulle have sagt. Han har det øverste ansvar, han eller hun har det øverste ansvar, men, men tager jo ikke hånd om dig. Det, sender, den der, det der, ansvar sender han videre til din sagsbehandler, og sagsbehandleren gør bare, hvad, hvad, hvad borgmesteren siger, for ikke at kan blive fyret. Jamen, jeg har den bedste og sødeste og rareste sagsbehandler i hele verden. Det kan godt være, du har det, men sagsbehandleren gør stadigvæk det, som din, sags, som din borgmester siger, du skal. Ja, altså, jeg ved, der sidder rigtig mange søde sagspænder derude, men de gør jo nøjagtigt det, som borgmesteren siger, de skal. Og det vil sige, at når, bedst, når borgmesteren siger, at du skal i endnu et ressourceforløb, eller du skal øh, i otte øh, arbejdsprøvninger, eller et eller andet, så er sagsbehandleren jo nødt til at følge disse regler, fordi ellers så bliver hun jo fyret af han, eller hun bliver jo fyret. Og, og, og din sagsbehandler har måske også et par børn som skal forsørge, og så bor måske i huse og har Volvo og Voghund og alt sommerhus, øh, oppe i skagen og noget. Regningerne skal jo betales, så din sagsbehandler gør bare, hvad borgmesteren siger. Tænker ikke på dig. Jo, nogle af dem gør, men de færreste sagsbehandlere tænker på dig. Derfor er du krafteder med, at man er nødt til at gøre noget selv. Så derfor så skal du gøre brug af os i gruppen Jobsinder soffer Uh, og hvis du gør det, så kommer det også langt. Det er vores erfaring, at 80% af at alle, at alle vores medlemmer, som bruger vores uh, råd og vejledninger i en gruppe, de kommer i mål med et job førtidspension. Eller øh, bliver måske på en eller anden måde, find, finder en, en udvej til at komme i job øh, fuldtids med nogle skåne behov vi kan alle reglerne, sagsbejderne kender dem bare ikke, fordi når sagsbejderne de starter et jobcenter, så får de kun de regler, som borgmesteren har. De får ikke de regler, som gælder generelt ude i samfundet. Det skal du tænke over. Derfor så brug gruppen Jobcenter offer, hvis der er, at du har problemer med Jobcenter. Gå op i søgefeltet, øverst op i gruppen, og så skriver du klageformular, for eksempel. Så får du en masse eksempler på, hvordan du kan klage, og så kan du kopiere teksten og sætte den ind i din mail. Så kan du rette teksten til, så den passer nøjagtigt til din sag, Så kan du sende den til din borgmester og dit jobcenter. Du prøver ikke at gøre som os andre. Fordi øh, erfaringen er jo, at hvis du ikke gør som os, så bliver du bare på kontanthjælp indtil du bliver 67 år eller hvor, hvor, hvor gammel du nu kan blive. Uh, uh, altså så forbliver du på kontanthjælp på kontanthjælp indtil til du ikke kan mere. Uh, og er det det du vil? Det tænker jeg ikke der. Er. Derfor skal du gøre brug af uh, vi ser også at uh, der er nogle borgere som sendes til psykologisk udredning i jobcenters baglokaler eller på hotel med en psykiater, en psykolog som man ikke kender. Øh, borgeren får bare en indkaldelse til et psykologisk udredning, eller fysiologisk udredning, et eller andet sted på hotel langt ude på landet, på en landevej, på en mørkt hotel, i et skummelt hotelværelse. Og man får jo ikke navnet på, på, den der psykolog, eller en anden idiot, fra, som er betalt af kommunen, øh, og, og og det skal du bare ikke finde dig i, fordi det er jo sådan, at når vi øh, søger læge, søger hospitalsindlæggelse eller noget, så har vi jo ret til frit sygehusvalg, vi har ret til frit lægevalg, vi har ret til, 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 til hvad hedder det, øh, fri speciallægevalg. Jobcenter kan ikke presse dig til psykologisk eller fysiologisk udredning hos en eller anden heksedoktor anbefalet af sundhedskoordinator fra jobcenter. Det er kun dine egne læger og behandler, som kan øh, ordinere din medicin, din behandling. Det kan jobcenter ikke, fordi jobcenter er ikke en lægefaglig virksomhed. Det er konsulenter. Øh, ligesom vi kender levebrødspolitikere, så, så, så søger de bare job i jobcenter fordi det giver en god løn. Det er sådan en sagsbehandler cirka 35-40.000 kroner om måneden. Og det er jo en dejlig løn for at så få lov til at presse dig ud til det yderste. Du skal slet ikke... Altså, jeg ved, der sidder rigtig mange sagsbehandlere, som er rigtig gode til at gøre det, de gør. Men der er desværre så mange, som ikke gør det. Og det skal du altså tænke over, når du sidder over for den der myndighedspersonlige jobcenter som kan skalte og valte med dit liv, hvis du ikke strider imod, når du føler, at her foregår noget ulovligt, eller her foregår noget, som føles meget forkert. Derfor er du nødt til selv at gøre noget. Og øh, hvis ikke du gør det, så vil jeg bare ønske dig held og lykke, altså fordi det, det bliver et lorteliv, det kan jeg godt love dig, at vi har... Øh, borgere, øh, vi har medlemmer i jobcenters offer som har været med i 10 år som jeg har været med til at, så, at hjælpe med at så skrive øh, de mest perfekte klager men de fik aldrig sendt klagerne afsted fordi ja, det kan jeg ikke lide min sagsbehandler er så sød ja så må de lede og sådan er det bare øh, du skal i hvert fald gøre noget for at komme videre med din sag i jobcenter og ønsker din sagsbehandler at sende dig ud i øh, en arbejdsprøvning, så er du nødt til at fortælle sagsbehandleren, siger. jamen ved du hvad, jeg kan dårligt selv gå i bad, jeg kan ikke finde mine briller om morgenen, og jeg forstår ikke de breve, I læser. Øh, hvis ikke jeg havde haft min mand, øh, så, så havde vores børn været tvangsfjernet, eller du er bare nødt til at så fortælle, hvordan din hverdag foregår. Du skal ikke finde dig en skid over noget. Øh, og, og, jeg tænker jo også, at øh, hvis der er at du sidder til et møde med din sagsbehandler og, og du føler at det er det, det er skulle lige overkanten det her som som han eller hun prøver at og, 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 og gøre ved mig, så har du muligheden for. Hvis og jeg siger hvis jeg ikke er optaget af andre møder, så er du altid velkommen til at ringe til mig på telefonnummer 61 77 01 01 tager jeg ikke telefonen, så vil jeg altid ringe tilbage, hvis du viser den nummer. Jeg gider ikke opkald for hemmelige numre, fordi at du er pis bange for det offentlige og alt muligt andet. Det, det du kan lige så godt komme frem med lyset. Men så ringer jeg altid tilbage. Øh, men hvis du sidder midt i et møde med din, med, med din sagsbehandler, som, som en sagsbehandler med blod på hænderne, som ikke forstår dig, så ringer du mig op på 61 77 01. 01. Og hvis jeg ikke lige svarer, så kan det være, fordi jeg sidder og snakker med en anden borger, men, men nu har du i hvert fald fået chancen. Gør nu noget ved det for helvede. Du skal ikke finde dig en skid af noget som helst. Øh, vi skal have ændret på det her. Det kan ikke være rigtigt, at det er øh, sagsbehandlerne ude i kommunerne, som, som sidder og tryner dig, fordi de er så pisse bange for at blive fyret fra deres job. Øh, vi skal gøre noget sammen, men... Øh, hvis ikke at du deltager, så sker der ikke en Og jeg ved godt, der sidder mange, som ikke selv kan deltage. Så må jeg bare sige good luck, altså held og lykke et eller andet sted. Uh, fordi der kommer ikke nogen og redder dig. Det uh, gør der ikke. Uh, og, og du har ikke ret til at gå op på kommunen og sige, jamen, jeg kan ikke selv finde ud af det. Uh, Nej, så slemt er det blevet. Uh, Men det er jo kun blevet så slemt, fordi det er, vi har stemt på de forkerte. Uh, hvis det er, at vi skal have stoppet det her øh, pis, som foregår i jobcenter, så er vi altså nødt til at stemme på dem, der sidder på venstrefløjen. Øh, jeg er ked af at sige det, men sådan er det. Jeg ved godt, at der er nogen fra højrefløjen, som gerne vil øh, lukke jobcenter og sådan noget. Men, men så, så sker der jo bare det, så bliver vi alle sammen sendt over i Socialforvaltningen. Socialforvaltningen er i total kaos over hele landet. Øh jeg kan ikke anbefale at lukke jobcenter. Jeg kan godt anbefale, at jobcenter det er kun for, for arbejdsledige, øh, og så opretter man en afdeling for, for alle os, der er syge og aktivitetsberedte, i en anden afdeling af jobcenteret. Men, men øh, sådan er der så meget, vi kan ikke være enige med, det hele, i, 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 med, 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 alt i det hele, men du har altså nødt til at gøre noget selv, og gør du ikke noget selv? Held og lykke, siger jeg bare. Uh, men husk det nu, og, og kan du ikke huske alt, hvad jeg har sagt i den her video, så lyt lige til den en gang til, fordi så bliver det skåret lidt mere ud i pap, Og det går godt være, at jeg lyder lidt sur, men det er jeg ikke. Jeg er faktisk en meget, meget glad mand. Uh, men, men, men hvis ikke du lytter til, til, til mit og andres råd, så kommer du til at dø på hjælp, jeg, jeg siger det bare. Uh, resten er op til dig. Uh, dit valg, dit ansvar. Vi snakkes ved.